Ja, nu har jeg jo været heldig at være med til at planlægge denne her dag, så jeg er blevet givet 20 minutter, eller også, så har jeg selv taget dem, til at fortælle om et af mine hjertebørn. Jeg har flere forskellige små hjertebørn, men det her det er et af mine hjertebørn, og det er netop om intensivpatienter, de skal have lov til at dø i eget hjem. Det er ikke den der, man skifter på. Er det den røde så? Nå. Yes. Der. Sådan der. På danske intensivafdelinger, der indlægges der hvert år sådan rundt regnet 30.000 mennesker. Og mens at alle de her mennesker, de ligger på intensivafdelingen, så har de en mortalitet på en 10-12% sådan rundt regnet. Og det er dem, der dør, mens de er indlagt på intensiv. Det er ikke dem, der er udskrevet. Nu skulle man jo tro, at når man ligger på en højteknologisk afdeling, hvor alt er overvåget, og vi er i gang med al mulig teknologisk behandling, at så sker alle dødsfald pludseligt og uventet, og folk dør i kamp. Men det er ikke tilfældet. Hanne Irene har lavet en Ph.D., hvor hun faktisk har undersøgt, at det er 90% af alle de dødsfald, der sker på intensiv afdeling, som sker efter, at man har lavet en behandlingsbegrænsning eller endda ophørt al aktiv behandling. Af de her mennesker, som vi lægger en behandlingsbegrænsning for, eller afslutter behandlingen, der vil der være en lille gruppe, som er i stand til at tage en beslutning om, hvad de gerne selv vil, når nu vi fortæller dem, at al behandling er udsigtsløs. Det handler om, at det er en 5-6%, som er vågen og klar, og som kan tage en beslutning om det. Og ud af dem er der nogen, som vil fortælle jer, at vi vil gerne hjem for at dø. Trine Brogaard, hun er Ph.D. og læge, og er med en Ph.D.-afhandling udgået fra Aarhus Universitet, undersøgt rigtig mange cancerpatienter. Og af dem er der 75%, som prioriterer at dø hjemme, men det er faktisk kun 20%, der opnår det. Nu ved vi ikke, om de her tal for cancerpatienter, de kan overføres direkte til alle slags patienter eller alle mennesker i Danmark. Det går Palliativt Videnscenter i gang med at undersøge inden for ret kort tid. Men i hvert fald, der er ikke noget egentlig, der skulle gøre, at det skulle være væsentligt forskelligt fra grundbefolkningen. Så der er altså sådan lidt vej i mål for det her. Sundhedsministeriet nedsatte en arbejdsgruppe, som kom med den her rapport, der hedder Hjælp til at leve, til man dør. Og ud fra den rapport, der havde man ønske om at styrke den palliative indsats i eget hjem, og der er også økonomisk opbakning til det. Og det mener jeg har været en af de ting, der har gjort, at vi overhovedet er kommet bare lidt i mål med at hjælpe patienter til at komme hjem, fordi der er simpelthen et setup ude i kommunerne, der gør, at det her det kan fungere. Indtil for relativt få år siden, så har vi ladet os begrænse af intensive patienter, som ligger på vores afdeling, fordi de har brug for organunderstøttende terapi, til et svigt af et livsvigtigt organ. Og hvis man ophører med behandlingen og understøttelsen af det her aktuelle organ, så kan det kausalt medføre, at patienten mere eller mindre momentant afgår ved døden. Det har sådan været lidt kontroversielt at overveje, om man nu kunne tage de her patienter hjem. Men så kom Preben. Preben han udfordrede os på det her område. Preben han var 75 år, og han har været på universitetshospitalet og gennemgået større abdominalkirurgi og kom så tilbage til det lokale sygehus, som for hans vedkommende var Kolding sygehus. Hos os der er der gentagende problemstillinger og gastrointestinal. Han får flere og flere perforationer på sin tarm, og på sigt så er det sådan, at kirurgerne er nødt til at bakke og sige, vi kan ikke reparere mere i det her abdomen. Der er intet mere, vi kan tilbyde den mand. Det var mig, der havde den samtale med Preben, og hans datter var også til stede, om at der er desværre ikke mere, vi kan hjælpe dig med rent kirurgisk set. Og det er sådan, at du bliver aldrig nogensinde rask af det her, du kommer til at dø af den her sygdom.
Og så sagde Preben meget utvetydigt, så vil jeg hjem. Det havde vi ikke lige stået i sådan så konkret på det her tidspunkt. Men Preben, han var meget dedikeret, og han havde haft sammen med sin hustru, som var død nogle år tidligere, havde han planlagt nøjagtigt det samme, men hun nåede ikke at komme hjem. Og der var ikke rigtig noget, vi kunne rokke ved Preben, fordi den her beslutning, den havde han taget. Og han blev fulgt hjem, og efterfølgende, så har jeg haft hans datter inde til samtale, og hun fortæller, at det var det helt, helt rigtige. Preben, han var jo fuldstændig vågen og klar i den her situation, og allerede den fredag, hvor jeg talte med ham om hans udsigtsløse diagnose, der fortalte han datteren, at nu skulle hun gå ned i vinkælderen. Og på anden øverste hylde, allerlængst henne, der lå der den her rødvin af den her årgang, og den skulle hun tage med ind på sygehuset om aftenen, fordi den skulle de have et glas af. Og sådan planlagde han dagene i detalje, også fra hvornår han kom hjem, og hvad de skulle have at spise de forskellige aftener, og de skulle se fodbold, og svigersønnerne skulle være med til det. Da han blev kørt ind ad døren, havde han sagt, det var det helt rigtige. Det var godt at se det hele igen. Børnebørnene og oldebørnene var der, og som hun siger, datteren, der hedder Marianne, det var helt fantastisk, og bagefter var det os, der bestemte tempoet. Det satte gang i en proces, kan I se af det her. Det her, det er de patienter, som er kommet hjem fra intensiv afdeling. Det er patienter, som vi har talt om, at der er ikke mere, vi kan gøre for at gøre dig rask. Du kommer til at dø af den sygdom, du er i nu. Og det er alle sammen patienter, som har været vågne og klar og sagt, så vil jeg hjem. Det er lidt forskellig aldersspredning, og I kan også se på hvor lang tid de har ligget på intensiv afdeling, det er meget, meget forskelligt. Det, der ikke er så forskelligt, det er, at med en enkelt undtagelse, så klarer de altså maks 4 dage derhjemme. Og det er meget, meget vigtigt, at den tid, den ikke bliver endnu længere. De her patienter, de er ret dårlige. Og vi ophører med at understøtte et vitalt organ. Og kravene i den her situation, jeg skal nok lige komme lidt mere tilbage til, hvilke krav der er for, at det overhovedet kan lade sig gøre. Men det er, at familien, de er til stede 24/7. De er der døgnet rundt fra, at vi triller ind ad døren og til patienten er afgået ved døden. Og det, jeg kan høre, for jeg har haft samtlige familier til samtale efterfølgende, det er, at efter 4 døgn, så er man faktisk ved at være godt brugt. Så er der ikke så mange ressourcer tilbage, og man kan måske godt begynde at diskutere lidt om, hvordan man synes, det går derhjemme med sine søskende. Vi er ude og lede efter, om vi har vi nogen at støtte os til? Er der nogen, der har gjort det her før? Der findes nogle enkelte case stories med patienter, der er kommet hjem, men det har udelukkende været af religiøse årsager. Der findes den her ene artikel fra Massachusetts, hvor der er en gruppe på det hospital, som går meget op i at gøre det bedste for patienterne og for at give dem en god død, men da de fleste rigtig gerne vil dø hjemme, så er de også begyndt at arbejde i det. Det var den eneste artikel, der lå, som vi kunne finde frem, der handler om det her. De har sendt 7 patienter hjem på det her tidspunkt, da denne her artikel blev skrevet, og de har nogenlunde den samme restlevetid, som vi kan se, at vi har. Der er ikke nogen af de her patienter eller pårørende, der er kommet tilbage med melding om utilstrækkelig smertebehandling eller åndenød. Det er nogle af de ting, som patienterne frygter allermest. Når vi når hertil, så er der rigtig mange overvejelser, vi gør os. For det første så overvejer vi, når vi skal have den her nødvendige samtale, kunne den her patient overhovedet være kandidat til at komme hjem? Hvilket indtryk har vi af de nære, der er omkring den patient? Er de ressourcer? Har vedkommende et netværk, der gør, at vi overhovedet kan tro, der kan være nogen til stede hele tiden? Og det aller vigtigste, det er jo, om det overhovedet er en patient, der er interesseret i at komme hjem. Giver det mening? Vi sender ikke nogen hjem, der er bevidstløse. Det skal være
meningsfyldt for patienten selv. Dernæst så er vi jo nødt til at sondere terrænet og finde ud af, om de pårørende overhovedet ønsker og er i stand til at kan give den her pleje til deres nærmeste. Fordi der skal både være sociale og mentale ressourcer til stede for at være der, også når det sidste åndedrag det bliver trukket. Som sagt, og det er en af de ting, vi er meget omhyggelige med, det er patienternes værste frygt, eller største frygt, det er smerter. Og nogle af de oplevelser, vi ved, der kan være rigtig, rigtig ubehagelige, det er i det allersidste, om de får udtalt åndenød og får fornemmelse af lufthunger. De to ting er vi meget opmærksom på at tage os af og planlægge behandlingen af i forvejen. Dernæst så er patienter bekymret for, at familien ikke står alene om beslutninger vedrørende det her. De vil gerne have familien omkring sig. Og så vil de gerne have sikkerhed for, at de her ønsker, at de aftaler, der er lavet, at de nu bliver overholdt. At de for eksempel ikke ender tilbage på et sygehus igen. Og at de ikke er alene. Vi har en retningslinje, som man eventuelt kan gå ind på Kolding Sygehusets infonet og få fundet, og ellers så kan I bede om at få den tilsendt. Det vi gør i den her situation, det er, at der er mange, der skal tages i ed og skal sørge for, at der er nogle praktiske foranstaltninger, der kommer i orden. Patienten skal terminalerklæres. Det er ikke noget, der tager særlig lang tid. Det er stamafdelingens læger, der terminalerklærer patienten. Efter det, så bliver der ordineret det, der hedder en tryghedskasse. Og den indeholder nogle forskellige præparater. Der er morfin, og der er midazolam, der er buscopan, og der er furix, og der er noget atropin og noget serenase. Og det er rigtig vigtigt, hvis I går i gang med denne her procedure for jeres patienter, at I skriver, hvilke doser patienterne skal hjem med. Det kan være patienter, som har ligget på intensivafdelingen i længere tid og er tilvænnet til nogle af de her præparater, og så er det dømt til at mislykkes, hvis der kommer en hjemmesygeplejerske og giver 2,5 mg morfin, hvis de er vant til 10. Så det er rigtig vigtigt, at det er velforberedt. Vores sygeplejerske kontakter hjemmesygeplejerske, så der foregår en sygeplejerske til sygeplejerske kommunikation, og der foregår også en læge-til-læge kommunikation, hvor vi kontakter patientens egen læge og orienterer om, at nu kommer den her patient hjem i eget hjem, og at det er for at dø. For alle de patienter, jeg viste jer listen over, gælder det, at de har fået indkaldelse til en samtale efter forløbet, sådan typisk 3-6 uger efter. Og det er en stor oplevelse at have den her samtale med familierne, fordi de kommer alle sammen, hver som en, og fortæller om nogle oplevelser, som på ingen måde kunne have foregået ved en sygehusindlæggelse. Det var, hvad jeg ville fortælle jer om det. Skulle det være interesse for at få tilsendt nogle retningslinjer fra det arbejde her, så kan I bede om det på min mail. Ja, tak for det, Lisa. Hov, Lisa blev lige stående et øjeblik. Det kunne jo være, at der var nogle interesserede kommentarer eller spørgsmål. Ja, 1, 2. Kan jeg i hvert fald se her. Hvis nu der er problemer med den der dumme mikrofon, så prøv at træde lidt væk. Det handler lidt om, hvis nok, hvor I står i forhold til nogle af højtalerne. Jeg synes det. Ikke godt. Super godt, det som I gør. Jeg tænker bare, hvad med den stakkel, der ingen familie har, vil I udskrive til og en vokone? Nej, den patient, der ikke har det her netværk, kan vi jo ikke sende hjem til eget hjem. Så det er nogle af de konsekvenser, der er, at vi slet ikke har noget netværk, det er, at man ikke får det valg. Fordi hvis vi allerede kan se inde på intensivafdelingen, at der ikke er noget netværk, så bliver det slet ikke sat i spil. Så går vi slet ikke ind og orienterer om muligheden for det.
så kommer det til at foregå nøjagtigt, som det gør hos langt de fleste på alle intensivafdelinger i Danmark, at man enten afgår ved døden på intensivafdeling, eller at man kommer ned på en stamafdeling. Og hvis det sådan er muligt, og at det har længere udsigter, så kan man selvfølgelig overveje hospice, men det er bare ikke så tit, at det er realistisk for intensivpatienter. Ja, lidt dernede. Lad os forsøge, om den mikrofon er bedre. Jamen, den virker. Ja, jeg hedder Christina, læge på intensiv afdeling i Aalborg. Jeg kunne godt tænke mig at høre, når du siger intensive patienter, er det så folk, der er færdigbehandlet på intensiv og skulle op på en stamafdeling for at dø, eller er det også patienter i respirator eller med andet sådan behov for ja, intensiv terapi? Det er patienter, som er udsigtsløst syge eller uafvendeligt døende. Uafvendeligt døende, der er sådan lidt en kort tidsfaktor i det, så det er ikke så tit dem, vi kan hjælpe med at komme hjem. Men udsigtsløst syge patienter. Og det kan være enten, hvis de ligger i respirator og kan være kort tid på svensk næse eller taleventil, eller det kan være dialysebehandling, man indstiller, så er der sådan lidt længere horisont. Og det er klart, hvis vi har nogle patienter, som får massiv hjerteunderstykkende terapi, så er det svære at flytte dem med. Vi er nødt til at overveje, om patienten overhovedet er transportabel, fordi vi kører ikke afsted med en, hvor vi med sikkerhed kan sige, at de er døde, inden vi når hjem. Men vi kan godt finde på at tage en patient hjem, som har en trakeostomi, og støtteventilere den på vej hjem, for at undgå, at det sker i ambulancen. Ja, var det et svar nok? Godt. I ser lidt blanke ud i øjnene. Kunne I tænke jer en kop kaffe? Godt, fordi det er der nemlig serveret for jer lige derude. Og jeg skulle sige, ja, give lige Lisa en hånd.